They thought they could easily get their great reset. Little did they know. They thought they could easily have it. I mange år har establishmentet styret befolkningen, og nu bliver det værre. Det er holdningen fra de mennesker, som ser en kedelig udvikling i vaccine, og den kontrol, der har været omkring vaccinen. Men hvilke politiske idealer har de nye rebeller? Det har taget en lang snak med en person fra Frihedslisten om, Brian Dahl. Brian Dahl fra Frihedslisten. Du er med på den liste. Og den her liste er spændende, fordi det er noget helt nyt i dansk politik. Jeres liste har nogle rødder i meget af det opgør, der ligesom har været omkring alt det her med anti-vax osv. Og så har nu simpelthen dannet en liste, der går ind i dansk politik. Og grunden til, at jeg har synes, det var spændende at have dig med i studiet her, det er for at høre jer, altså, hvad vil I egentlig? Og måske diskutere lidt, hvad er jeres mål, og hvad er jeres idéer, og hvad er jeres idealer? Selvfølgelig. Tak fordi du ville komme. Tak fordi jeg måtte. Ja. Først så frihed, ikke? Altså, det er jo noget, der selvfølgelig interesserer mig rigtig meget. Jeg har min TV-kanal, hedder TV Frihed. Og en af de ting, der inspirerer mig rigtig meget omkring frihed, det er Sokrates. Og Sokrates, han er jo den klassiske frihedshelt, ikke? Han var den filosof, der gik rundt, og så sagde han, jeg har både snakket med præsten og med filosofen og med forretningsmanden, ikke? Og så fundet ud af, at jeg er det klogeste menneske i verden, fordi jeg ved, at jeg ikke ved noget. Mm. Ja. Det var smukt sagt. Ja. Ja, det synes jeg var klogt sagt. Han var den klogeste mand i verden. Ja. Men han gik jo døden for ytringsfriheden. Ikke? Mm. På et tidspunkt, hvor Athen bliver overtaget af Sparta, der siger de til Sokrates, nu skal jeg altså holde din mund. Ikke? Han gik rundt og fortalte alt muligt hele tiden, ikke? Og sagde, hvad han havde lyst til. Så sagde, nu skal du tige stille. Så sagde Sokrates, det bliver jeg ikke. Jeg har lov til at sige, hvad jeg vil. Og så fik han det der berømte bære med skarntyde, ikke? Og så døde han. Ja. Sådan en figur som Sokrates, er det noget, som ser noget i frihedslisten? Nej, det er ikke. Han har ikke været oppe på et møde eller noget, men jeg ved da godt, hvem han er, kan man sige. Men, Vil han være medlem af jeres liste i dag? Undskyld? Vil han være medlem af jeres liste i dag? Det tror jeg faktisk gerne, han ville, og det tror jeg også godt, vi vil have ham ind. Det er jeg ret sikker på. Hvorfor det? Jamen, jeg tror, han har nogle grundlæggende kompatible holdninger til emnet frihed, til hvad frihed er. Altså, det er jo egentlig vores eneste umiddelbare sag, vi har frihed. Og som du sagde, så listen, den er opstået, eller den er initieret under coronakrisen. Faktisk ret sent. Jeg kom ind i det her i starten, og det var om 5. august. Så det var ikke ret lang tid siden. Tanken var, at der er jo en bevægelse, der er mange fløje rundt om i det danske land. Og hvis vi nu kunne forene os, så har vi nok større chancer for at flytte noget. Men altså, I virker bare som sådan nogle typer, set udefra, som meget gerne vil, at der ikke skal være nogen hemmeligheder. At der skal være transparens i samfundet. Og det er præcis det, Sokrates siger. Ikke? Der skal ikke være nogen hemmeligheder. Mm. Ting skal være åbne. Og på den måde tænkte jeg måske, at Sokrates kunne give en eller anden mening for jer. Altså. Jamen absolut. Altså, og personligt er jeg tilhænger. Altså, jeg vil næsten sige, altså radikal transparens, har jeg lyst til at sige. Ja, præcis. Ikke? Altså, hvad skal man være bange for? Altså, det giver også en tryghed blandt folk, at de ved, at det kan de altid se. Altså, der er ikke noget at skjule. Det kan jeg rigtig godt lide. Så det her med, at der ikke er nogen hemmeligheder, og der ikke er nogen, der sidder og kører ting bag ved kulisserne. Mm. Er det lige der kernen i jeres projekt på en eller anden måde? Altså, at ting skal være åbne, de skal lægges frem, og man skal kunne se, hvad det er? Jamen ikke kun det. Altså, fordi frihed handler også for os om at have valgmuligheder. Og der synes, der er det oplevelsen lidt, at i de her år, der mister vi valgmuligheder. Så det er også noget med rettigheder? Ja, det er noget med rettigheder at gøre. Altså lovrettigheder eller borgerrettigheder? Borgerrettigheder, kan man sige. Hvad for nogle borgerrettigheder går I op i? Jamen, det er jo bredt. Det er jo alt muligt. Altså, jeg kan blive helt... når man tager et eksempel som, nu kan man heller ikke vælge gymnasium frit længere, og sådan nogle ting. Altså, det, jeg synes, det går en forkert vej. At man mister valgmuligheder. Frihed er også, synes jeg, selvfølgelig retten til at bevæge sig frit og mene det, man mener frit, uden der er konsekvenser. Det er tilbage til Sokrates igen. Ja, det er det. Og egentlig ytre sig frit, ikke? Altså nu der er ikke, det er ikke nogen hemmelighed, at
jeres liste her. Jeg står faktisk meget stærkt her i Nordjylland. Jamen, det er jeg jo glad for. Jeg synes også, der er en vis opmærksomhed. Jamen, det gør den. Og så tænker jeg, hvordan det kan være, at det står så stærkt her i Nordjylland. Ja, ja, ja. Men måske er der også noget med, at det kommer man ud på landet her i Nordjylland, ikke? Så hver bonde har sin gård, ikke? Og der er ikke nogen, der skal bestemme over den. Og nej. Er det ikke så meget nordjysk, det her med at være fri? Altså? Jo, det tror jeg bestemt, det er. Så har, hvad skal vi sige, landbrug, måske også, de føler, at de har stået lidt på skud igennem et stykke tid, tror jeg. Så det har også noget at sige. Men jeg tænker også, at altså, vi er nye, og der er en vis interesse omkring det. Og hvad er det? Så vi har fået meget opmærksomhed, synes jeg. Ja, helt klart. Og positivt faktisk også. Mm. Altså egentlig, hvor man kan sige, der er selvfølgelig nogen, der stiller lidt kritiske spørgsmål omkring det her med konspirationsteorier og alt sådan noget. Ikke? Men I er da blevet taget godt imod, og I har fået noget presse og så videre. Altså, det er da rigtig sundt for vores samfund, for så vidt det. Mm. I ikke bliver kæmpet ned. Min generation, den, som jeg kommer fra, vi er blevet fuldstændig lukket ned. Ikke? Ja. Og er stadigvæk ikke en del af det etablerede system. Og det kan man sige, det tænker jeg måske lidt har været, jeg synes, det er rigtig dejligt, at I får lov til at komme frem. Fordi det er ikke sundt, det her med, når man kører ting ned, og det, der ikke er det her transparens, og der er ikke nogen, der må vide, hvad der sker. Sådan. Helt sikkert. Altså, så en ting, nu har jeg snakket med rigtig mange fra jeres liste. Jeg har snakket med jeres, kan man sige, ledere, men i hvert fald sådan en af dem, der taler stærkt, altså Flemming Blicher. Og det ene af de ting, som jeg virkelig slår mig, det er, at de er simpelthen så humanistiske, alle de mennesker, jeg snakker med. De er virkelig venlige. Altså, det her med menneskelighed, er det en værdi for jer? Ja, det er det i hvert fald. Det kan jeg godt sige jer til. Ikke? Altså, nu kommer jeg selv, jeg har en stærk baggrund fra teknologien, men det betyder ikke, at man er inhuman. Det behøver det i hvert fald ikke at betyde. Jeg har så bare fået fat i min humane side, så den fylder rigtig meget. Altså, den er rigtig vigtig for mig. Hvad betyder det med at være human? Jamen, det betyder en erkendelse af, at mennesker og maskiner er to forskellige ting. At ikke alt kan køre efter et mekanisk princip. Og jeg synes, at det er jo en stor maskine, vi har lavet som samfund. En samfundsmaskine, som jeg synes ikke, den er human længere. Hvad der sker? Hvad der sker? Jamen, der kan vi jo godt gå ind i lidt i frihed igen, fordi jeg oplever lidt, at og miste altså selvbemyndelsen, at det går ud over den, hvad bliver myndiggjort. Jeg tror meget på, også personligt, og det er nok lidt andet en mærkesag, jeg har, det er det med at være selvforvaltende. Det tror jeg faktisk rigtig meget på. At jeg elsker tanken om at være ansvarlig for min egen situation, for min egen økonomi, for min egen helbred. Og jeg har det ikke godt, når jeg oplever, at der er nogen, der begår indgreb i det. Så reagerer jeg. I rigtig gamle dage, før vi blev kristne og alt det her, der var vi jo vikinger. Mm. Og vikingerne havde faktisk en statsdannelse, der hed en fristat. Ikke? Altså, som gik på, at hver bonde eller kriger, han kom på tinge, og så havde hver mand havde sin stemme. Ikke? Og det var, fordi vi gerne ville være frie. Skal man gå helt tilbage til den tid for at forstå, hvorfor vi går så meget op i det med frihed? Eller? Jeg tror, vi har glemt det lidt et eller andet sted. Jeg synes, at det, jeg oplever, det er, at der er sket en tendens, der går i retning af en form for ensartning. Og det tror jeg slet ikke på. Jeg tror at slet ikke i forhold til, hvor vi står. Altså, vi er ikke industrisamfundet længere, og skal vi skabe en innovation, så skal vi faktisk dyrke forskelligheden og respektere den. Og være menneskelige, frie mennesker? Ja, absolut. Ja, jeg synes også, vi bliver nogle vatnæsser, så det kan godt være, at vi skal tilbage til vikingerne. Ja, altså det er jo også noget med at erkende, hvor kommer ens idealer fra, og hvor har de ligesom ledet stærkt og sådan noget. Fordi det, der var jo med det, ved fristaten, som var det her vikingesamfund, som Grundtvig jo faktisk arbejdede meget med, da han gerne ville lave Folketinget. Ikke? Mm. Der er grund til, at det hedder ting. Ja. Ikke? Ja. Det er jo netop, at det var faktisk en samfundsform, hvor folk havde rigtig meget frihed. Ikke? Mm. Og der var også meget det her med, og det er måske også til rettighedsdiskussionen, man havde sådan en lovsten, og så var det sådan, at man lagde ed på den lovsten, så var det hellig ed. Ikke? Altså, det vil sige, så var det guderne, der garanterede, at det man lovede, det var også det var sandt. Ikke? Og det gjorde så, at man havde meget sådan personlig ansvar. Ja. Ikke? Altså, når først du havde lovet noget, så kom guderne altså efter dig, hvis det var, at du... Jo, men det var ikke, fordi der ikke var magt dengang. Altså, magten var der, og der var folk, der gik efter magten et eller andet sted. Men langt hen ad vejen, tror jeg også, og det er også min forståelse, at der kunne man jo så leve, som man ville, og var mere fri, synes jeg, på nogle områder. Det med retfærd, ikke? Altså, man går den rette færd,
Og det var jo også sådan, at hvis du kunne jo godt blive upopulær, ikke? Hvis du kom til at lave noget, som de andre blev sure over, ikke? Så blev folk jo sure på dig, så kunne du blive lyst i band og sådan ting. Ikke? Ja, så der var bestemt også en meget klar retfærdighedsfølelse, følelse, ikke? Ja. Og også eksekveringer. I dag vil man nok synes, det var lidt hårdt. Ikke? Men jeg kunne forestille mig, jeg levede jo ikke dengang, men måske var der også en større human vinkel på hvad skal vi sige, domme, eller når man nu er nødt til at lave det indgreb. Altså, jeg starter nogle gange min morgen med, altså bare for at komme i godt humør. Der er en YouTube-kanal, der hedder Court in Providence. Kender du den? Nej. Med en dommer. Og nu ved jeg godt, i den engelsksprogede verden har man den retsprincip. Altså, det er jo common law. Men han går faktisk ind og skiller lidt til altså situationen. Hvad er for en situation, du er i, når du besøgte din søn, som er blevet stukket ned på hospitalet? Jeg kan godt forstå, at du ikke lige har overskud til at putte penge i parkeringsmeteret. Så du slipper. Det kan jeg godt lide, at man gør et eller andet sted. Det synes jeg, det vil jeg gerne have indført. Det er smukt, præcis. Det synes jeg faktisk, ja. Så jeg kan godt anbefale kanalen. Mm. Hvad hedder den til? Den hedder Court in Providence. Court in Providence. Court in Providence. Det er en lille, det er omkring Maine, tror jeg, det er. En by, der er mindre end Aalborg. Og dommeren hedder Caprio. Judge Caprio. Det har du nødt meget mere. Jo, men altså, kommer du nu ind med en lidt arrogant attitude, så flår han dig. Altså, men kom ind lidt ydmyg og måske brødbetynge, hvis du har begået fortielsen. Og så er han human. Mm. Altså, det er jo ikke, der er ikke nogen, hvad skal man sige, det er ikke nogen hemmelighed, at I opstår i hele det her, den her konflikt, der har været mellem, skal man sige, borgerne og hele det her anti-vax og sådan noget. Der er mange af de folk, som er på frihedslisten i dag, så kommer derfra. Ja. Der er mange sådan teorier frem og tilbage, men altså, rygterne siger jo, at du har en indsigt med Great Reset. Hvis du skal sådan kort prøve at forklare, hvad Great Reset er, hvad er det så? Ja, altså, der er mange, når man lige bringer det op, så tænker de, åh nej, konspirationsteorier og sølvpapirshatte og alt muligt andet. Og dengang jeg stødte på det første gang, der tænkte jeg også, åh nej, jeg orker nærmest ikke at læse det, men jeg fandt det så, det dukkede op flere steder, og så begyndte jeg faktisk at se mig ind af, hvad det var. Og man kan jo gå ind på deres website. Det er ganske omfattende materiale, der ligger der. Det er her også en dokumentar, der ligger faktisk igen. Hvad er ligesom kritikken, hvis man ser det ud fra The Great Reset-typerne på samfundet? Altså, de har jo en agenda. Og vi har en agenda, fordi vi har som land under Lars Løkke, der vil tilslutte også initiativet. Og det er det, der hedder public, eller global public private partnership. Altså, hvor man smelter den private sektor, virksomhederne, sammen med den offentlige. Jeg kan godt blive lidt bange for, fordi som erhvervsmand. Demokratiet, ikke? Og så videre. Altså, hvor er det så inde i det? Der er sådan ting som transhumanisme. Det dyrker man altså helt vildt intenst. Troen på, at vi skal da bare have en chip i hjernen, så vi kan oplinkes til AI. Og hive i den retning rent faktisk, og det bliver understøttet. Hvem er det, der sidder og gør de her ting? Altså, hvor er de henne rent fysisk? Altså, sidder de et eller andet sted i Bruxelles eller et eller andet? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, vi har først og fremmest founderen, det er jo en, der hedder Klaus Schwab, som bor i Schweiz. Det holder til i Davos, så vidt jeg ved. Men de har jo fat i for eksempel regeringsledere over hele kloden. Nu prøver jeg for eksempel i går også at lave en søgning på LinkedIn, hvor jeg søger efter World Economic Forum kun i Danmark. På personer, og der er så 1100 hits. De har det med at rekruttere ledere, så siger Young Global Leader, for eksempel. Nogle sidder i nogle boards hos WEF, og så videre. Så der, med 1100 hits, der kan godt være nogle af dem, der er historiske, men der er et rimelig pænt stort antal, kan man sige. Så det er nogle rige mænd, er det nogle ordner, eller hvor er vi henne? Er det sådan nogle politiske sammenhæng? Altså, det er politisk sammenhæng, vil jeg sige. Og vi har jo meldt os ind. Hvordan er det organiseret? Vi har jo et Memorandum of Understanding, som er udfyldt med det her. Har faktisk også meget bekendt en mand fra Danmark, staten, der sidder over i New York, faktisk, som er ansat til nogle af de ting her. Hvordan er det organiseret? Altså, hvad er det organiseret igennem? Er det FN, eller er det... Altså, de her ting, de så har, man så ligesom Danmark har anerkendt og skrevet under på, er det organiseret igennem FN? Eller hvordan er det organiseret? Altså, FN er faktisk i tvivl om, så det kan jeg ikke svare på. Men der er links til WHO, for eksempel.
Ja, fordi FN er jo sådan samle paraply over de fleste af alle mulige forskellige organisationer. Ikke? Men ideen, jeg fik ikke sådan ordentligt svar på spørgsmålet, fordi ideen er egentlig, at de kalder det jo, Klaus Schwab har skrevet en bog, det hedder COVID-19, The Great Reset, den store nulstilling. Og der er en idé om, han mener jo så at argumentere for, at verden behøver en nulstilling. Fordi at han jo, altså det hægte meget på klimaet også, at det ikke, vi kan ikke blive ved med at fortsætte osv., og der er for stor ulighed og alle sådan ting. Og der, så det er sådan en venstreorienteret i filosofi? Ja, lidt hen vejen et eller andet sted, og det, jeg synes, det står måske ikke direkte i bogen, men det, der sådan skinner meget igennem, det er, at idealet er Kina. Og så det er kontrol og... Ja, det er det. Det er det. Ja, for det kan være, at der er nogle magthaver, der er blevet forelsket i kineserne, som må gøre det på. Det er styr, og de er også med. De er også inviteret indenfor, kan man sige, i det her et eller andet sted. Men okay, så Klaus Schwab, som er lederen af det her, han har skrevet en bog. Ja. Er der andre sådan beviser for, at det eksisterer og ikke eksisterer? Altså kan man ligesom sige, at der står gå ind og kigge på den hjemmeside, der er tingene dokumenteret? Ja, det er det. Altså der ligger, det er jo en påstand, jeg kommer med, men der ligger faktisk en plan for den her, for det hedder The Great Reset. Meget, meget, meget udførligt laver, og jeg sidder bare og tænker, altså det kom på i løbet af få måneder, og jeg sidder bare og tænker, der ligger års arbejde i det her. Det er jeg ret sikker på et eller andet sted. Og så er der nogle filosofier bagved, som jeg tror løber koldt ned i ryggen for de fleste. Altså en, der er meget brugt, det er jo den der med Ida Auken, hun er jo tilknyttet World Economic Forum, hvor hun så skrev en artikel på et tidspunkt. I own nothing and I'm happy. Ja, det var sådan set plottet i den artikel der, at det hele det er baseret på deleøkonomi. Du ejer ikke engang din egen lejlighed. Når du ikke er der, så er der andre, der bruger lejligheden, og du er lykkelig. Men nogen skal jo eje tingene. Tænker, er det så en elite? En lille bitte elite, der ejer det? Det kommer artiklen jo ikke an på. Og lige præcis med det der med, at du ikke ejer noget, altså når man nu forfølger den, står ikke direkte klokkeklart på deres website, men du ender altid ved den der artikel der. Og selv folk, der er, jeg er ikke ekspert i det her på nogen måde, men folk, der er, peger tit tilbage til den artikel der. Det lyder som en råd. Altså, jeg vil sige, vi har jo prøvet det med kommunismen, ikke? Hvor man jo netop ophævede ejerskab. Ikke? Ja. Og det endte jo i kaos. Og, altså ejendomsretten. Det er meget idealistisk, vil jeg sige. Jamen, det er en råd. Altså, det skaber i hvert fald et samfund, hvor det bliver den stærkeste ret. Ikke? Ja. Det ser jo sådan med kommunismen, ikke? Netop, hvor hvis der ikke er nogen, der ejer noget, hvem er det så, der bestemmer sig dem? Det er de stærkeste. Jeg tror, jeg tænker det samme som dig. Altså, jeg bryder mig ikke om tanken. Altså, man kan i hvert fald sige, og det er jo virkelig en meget kerneborgerlig værdi, det her med ejendomsretten. Ikke? Mm. Altså netop, at ejendomsretten, den sikrer, at de svage, de ikke bliver overtaget af de stærke. Ikke? Altså, man kan have nogle ting, uden at have våben og sådan noget. Ja. Du kan have en lejlighed, du kan have en gård og sådan noget. Så hvis man har tænkt sig at ophæve ejendomsretten, så er det faktisk en kommunistisk idé. Kommer det fra. Ja, men jeg nævnte også Kina i det her. Så der er mange ting, jeg synes, der er meget sammenfald med Kina og vores, hvad hedder det, coronapas og social credit system osv., som vi har derovre. Altså jeg har rejst en del i Kina, så jeg ved, der er noget om Kina. Så du siger, at i virkeligheden, at det her Great Reset er en anden form for elite idealisering af det kinesiske kommunistiske system, som der er nogen, der tænker, at det er nok en meget god idé. Ja, og hvor magten flyder ud i noget, som du ikke har indflydelse på i virksomhederne osv., det synes jeg allerede, vi ser, altså. Ja, fordi det er tendensen til. Ja, fordi det er jo også det der med den kommunistiske idé, det er netop jo også, at man gør op med, altså produktionskraften er ejet af staten, og ikke af de enkelte borgere. Men altså, man siger, Kina har jo faktisk givet rigtig meget plads til business, ikke? Hvor de så trukker lidt. Ja, ja. Men de har jo faktisk givet rigtig meget plads til alle de her forretningsfolk, og det har jo også givet dem det her økonomiske opsving. Så de er jo ikke sådan, lige for tiden jo i hvert fald, på at ejendomsretten skal være statens. Altså de har også, altså de har haft gang med at tilegne sig viden, kan man sige, på mange områder, og de er også dygtige, ikke? Det er jo kun produktionen længere. Det er, de har flyttet sig. Ja, de har udviklet sig, ikke? Altså, de er jo stadig kommunister, sådan set. Ja. Det skal man ikke se fejl af. Nej. Har jo et meget, meget stærkt magtapparat i centralt komitéen. Ja, ja. Okay, så det der egentlig er med Great Reset, det er, at jeg kritik går på, at der sidder nogle eliter, politiske eliter, meget gerne, og specielt på venstrefløjen, også i de der kulturradikale eliter, og hun er sådan en kulturradikal socialdemokrat, som er blevet lidt for forelsket i den kinesiske kommunistiske model, og det har I ikke lyst til. Det har vi ikke lyst til. I vil gerne have et demokratisk samfund.
eller hvad? Ja, det vil vi faktisk rigtig gerne. Altså, frihed er jo det. Jeg vil faktisk endda sige, at det er direkte demokrati. Det vil jeg gerne tilføje. Det synes jeg ikke, vi har. Eller det har vi ikke. Jeg forstår godt. Ja. Så det vil sige, i virkeligheden, at det her med Frihedspartiet er jo mere end... Frihedslisten. Ja. Frihedslisten, det er mere end bare den personlige frihed, eller den økonomiske frihed. Det er faktisk, I tilkender jer til den demokratiske retsorden. Ja. Er det korrekt? Direkte. Direkte demokrati. Frihed i samfundet, frihed for familien og frihed for individet. Nå, men altså, det er ligesom tre niveauer, ikke? Ja. Jamen altså, demokrati er jo også, at man mødes på tinge, eller på Folketinget, eller i kommunen, og bliver enige om reglerne sammen, ikke? Altså i fællesskab. Det er jo mere end bare idealet, det er jo også en samfundsform. Ja. Er I demokrater? Om vi er demokrater? Ja. Jeg er lidt forsigtig med at gå ind i de der kasser der. Jeg tror, det må... Jeg vil andre vurdere. Ja, men det, altså, jeg spørger bare. Situationen, jeg synes ikke. Fordi det er i hvert fald det, du... Altså, man kan sige, under den kolde krig, så havde du jo USA, som var for democracy, ikke? Og så havde du så Sovjetunionen, som var for kommunisme, ikke? Det var jo netop den der klassiske, konflikt mellem friheden på den ene side og... solidaritet og fællesskab på den anden side. Men det er rigtigt, vi er ikke så poleret, kan man sige, omkring vores ideologi som sådan, ikke? Men så kan vi jo så tage, jeg tror faktisk, et ordsprog, der stammer fra Kina, det er, at om katten er hvid eller sort, det er ligegyldigt bare, at den kan fange mus. Jo, men er det ikke også lidt sådan, at hvis I så ligesom kommer ind og siger, nu vil vi gerne definere samfundsorden, så er det jo meget rart for vælgerne også at vide, hvad det er for en samfundsorden, de gerne vil have. Ja, men det tror jeg hurtigt, de finder ud af. Så... Men jeg ser gerne mere borgerinvolvering. Altså, reelt borgerinvolvering. At man kan præge... Altså, ja, det lyder lidt som om, I bund og grund er super liberale demokrater. Men måske ikke sådan helt har... ikke er noget til måske... Altså, er det ikke fordi, jeg vil prøve at blive noget i skoene? Nej, eller sådan noget. Forsøger bare at forstå. Men I er bare ikke rigtig noget til helt at formulere, hvilken demokratiske samfundsform, I så gerne vil have, ikke? Nu er nye og sådan noget. Og fordi det er jo også en diskussion, ikke? For der er forskel på repræsentativ demokrati og på direkte demokrati og nu ikke fordi jeg vil hænge det op på noget. Nej. Men det er jo også måske en diskussion, som kunne være vigtig at tage for jer, ikke? Altså, men jeg tror det her det handler om, altså den skabelon man holder op imod os lige nu. Det er jo ligesom at man var et parti, og vi er jo ikke et parti, vi er jo en liste et eller andet sted. Og vi skal lige huske, at det vi faktisk stiller op til, det er regionsrådene og byrådene eller kommunerne rundt omkring. Vi er slet ikke i nærheden af at have vælgertilslutning nok til at stille op til et folketingsvalg. Det kunne så blive det næste, men om det så er Frihedslisten, eller jeg er samtidig medlem af det her Forfatningspartiet, eller om det skal tilbage dertil, og det er en helt anden snak. Ja, men altså det vi snakker nu, det er jo en ideologisk snak, ikke? Ja. Altså hvad er vigtigt for jer? Altså hvorfor I gerne have frihed? Og det er jo, altså frihed er jo demokratiets grundværdi, kan man sige, ikke? Er det så der, ja, eller? Så det var egentlig ikke for at binde op på noget, det mere for at forstå også måske og bidrage lidt til debatten omkring, altså, hvad er det så, ikke? Altså, fordi den ultimative, demokrati, det var jo vikingdemokratiet. Det var fuldstændig fri. Helt fri. De mødtes en gang imellem på tinge, og så aftalte de ting, og så gik de hjem, og så havde de ellers deres egen gård, og så aftalte de sådan ting, ikke? Men det stiller jo også nogle krav til folk. Præcis. Synes jeg et eller andet sted. Og der kan jeg da godt tænke ind imellem, jeg er ikke sikker på, at vi har den modenhed. Altså alle mennesker har den modenhed. Men så må det jo adresseres et eller andet sted. Altså det er en form for uddannelse. Det ser jeg meget gerne et eller andet sted. Altså man... Ja, det var faktisk det Grundtvig, han gik rigtig meget op i. Ja. Altså frihed til fællesskab og folkeskole og sådan noget. Det var målet med det var netop at uddanne de danske borgere til at kunne indgå som ansvarlige demokratiske borgere. Ja. Højskole er det samme. Det er også netop, at man forsøger at give folk folkeoplysning, så de kan blive i stand til at tage de her beslutninger. Jamen, det handler om evnen til at lede dig selv. Og for at du kan lede dig selv, så skal du kende dig selv. Og nu arbejder jeg så også en del med psykologi. Det har jeg stor interesse i. Og der vil jeg faktisk få at påstå, at jeg synes, at et af de store problemer, det er, at folk er meget ubevidste. Jeg ved ikke, hvorfor reagerer jeg, som jeg gør? Hvorfor tænker jeg, som jeg gør? Og det kræver, at du kigger lidt indad. Og det har jeg gjort i mange år, rent personligt. Udviklet dig? Ja, det har jeg. Det har jeg. Ja. Så det ender med, at I kommer til at møde SF på Livø. De har sådan noget... hver sommer, der har SF's oplysningsforbund. Ja. De har højskole på Livø, og det er det
fedeste sted, jeg kan optælle. Men du kender jo Jesper der, som er en viking. Lige præcis. Ikke? Han ligner i hvert fald en viking. Og det er han også. som arbejder på Livø, ja. Ja, ja. Så han kan jo gå ind, danne god ramme omkring jeres parti. Det er jeg sikker på. Ja. Han er ret god, jeg har også en dreng del med. Jeg har støttet ham rigtig meget, så... Okay, jeg synes, altså det går, at vi lige her til sidst kunne berøre alt det her omkring økonomi. Det er jo lige præcis også noget, som du har meget indsigt i, altså med økonomi og kritikken af den økonomiske politik, vi fører. Hvad er din grundkritik af den nuværende økonomiske politik, vi fører på Christiansborg? Ja, altså jeg synes jo et eller andet sted, jeg tror faktisk, at vi har nogen i fløjen, der er mere sådan, ja, bedre uddannet økonomi. Ja, men min holdning til det, det er, at jeg synes, der går en frygtelig masse penge til det offentlige, til staten. Og noget af det synes jeg, det kommer ved at sætte på spidsen. Vi terroriserer vores egne borgere. Altså, den psykiske mistrivsel er ikke særlig god i de her år, ikke? Og de skal så behandles og alt muligt. Ikke? Jeg synes, der går en frygtelig masse penge til det. Jeg er ked af det at sige det, men altså det her kæmpe hul, vi lavede på betalingsbalancen under corona, ikke? Er vi jo selvfølgelig også imod. Men godt, penge kunne have været brugt langt bedre end det. Ja, så det er sådan en ansvarlighed omkring økonomien, ikke? Og bruge penge. Ja, ja, og så har vi selvfølgelig hele pengeskabelsen, som det også godt kan være lidt skeptisk overfor. Jeg er i hvert fald blevet langt bedre til at gennemskue, hvordan det hænger sammen. Hvorfor forklare det? Jamen, det var det der med, at du har, hvad skal jeg sige, fiat penge, som ikke er bundet i noget reelt, og hvor det i princippet... Ja, det med diskussion omkring guld og det. Ja, hvor du egentlig kan, hvad skal jeg sige, altså du har jo inflation, og du trykker en masse penge osv., og det er nærmest, det virker som skruen uden ende et eller andet sted, hvor dine penge så reelt, hvis du har dem under madrassen, taber værdi. Så det er diskussion omkring cryptocoins og... Ja. Ja. Det er en spændende område. Ja, det er interessant. Er det også noget, der optager jer? Jeg optager i hvert fald mig personligt, fordi jeg kan godt lide tanken om, at jeg har noget, som staten ikke kan kontrollere. At jeg selv kan, hvad skal jeg sige, jeg har selv ansvaret for os at gøre det her. Så, ja, det er jo også en superspændende diskussion. Ikke? Ja. Altså, hvordan lige nu kan staten bestemme alt mere eller mindre. Gennem din økonomi, de kan bestemme. Jeg har selv været udsat for masser af chikane fra PT's side og sådan noget, ikke? Og det gør de jo meget, gør det gennem bankerne og så videre, ikke? Havde jeg min egen, hvis bare at jeg havde min økonomi kørt udenomkring staten, så var jeg også, så havde de ikke de samme magt hen over mig. Nej. De bruger de her Capone-metoder og alt det her. Ja. Så det er jo faktisk sådan set fra for altså dissidenternes side jo rigtigt, ikke? Altså at det bliver et magtinstrument hurtigt. Mm, det gør det. Og det kan misbruges. Mm, absolut. Er der noget, du vil fyre af til sidst? Nej, det er ikke, hvad det skulle være. Jeg kan jo udbrede mig på mange områder. Vi kan måske kort lige bare lige berøre woke. Altså, hvordan har du det med cis-køn og med... Svært. Svært. Jeg synes godt nok, det bliver noget komplekst, det her kønsbegreb. Jeg synes, vi går ind og bliver forvirret. Og det virker ikke sådan helt naturligt på mig. Men inden der nu er nogen, der opfatter mig som sådan en stivstikker der, så vil jeg faktisk sige, at jeg er faktisk meget åben og respekterer virkelig altså folks valg, og det kan jeg ligefrem bevise, kan man sige, gennem min adfærd. Men derfor kan jeg godt slet ikke forstå det. Og jeg kan godt sådan tænke lidt nogle gange, er der nogen, der har en eller anden ond agenda bag det der med, at vi skal blive forvirret alle sammen. Og det ligger måske også lidt i det er lidt, måske lidt knyttet til det her med World Economic Forum igennem, altså at vi ikke er menneskelige længere, kan man sige, sat på spidsen, når vi bliver tilsluttet til kunstig intelligens, og måske det bare et køn, og børn, det er måske sådan noget, som man dyrker i et eller andet sted i en, hvad hedder sådan noget, inkubator eller hos staten. Ikke? At det er ikke noget, man kan få naturligt længere. Ultimativ statskontrol, ikke? Ja, det kan man sige. Okay. Jamen, gode, sunde danske familier ude på landet, hvor de bestemmer sig, og synger deres højskolesange på. Jamen altså, jeg synes egentlig, at det er nogle sunde ting, I kommer med, ikke? Altså, og jeg håber virkelig, at I også udvikler jer konstruktivt og positivt, og får ligesom minkeleret hen et sted, hvor I kan leve og finder jeres ben. Eller? Altså, det er jeg sikker på. Jeg synes, at det går rasende stærkt, synes jeg. Vores udvikling, hvad jeg siger, er gået rigtig, rigtig hurtigt, det er eksponentielt. Så jeg ved slet ikke, hvor det ender hen. Nej, altså gode mennesker samlet alle sammen et sted under god ledelse, det kan man komme langt med. Ja.
Tak for det. Selv tak.